Fuck! Ja, fuck. Ja, fuck. Yeah. Okay. Alright. Yep. Ej! Klip det, Elliot! Klip det! Og så klip det her med. Bro, du skal... Så kommer vi på skovtur igen, gutter. Yes. Woo. Åh, pis. Overcrest and left 5. Keep in. Titans. Overcrest. 80. What the fuck? Så ruller jeg rundt i bilen og alt muligt. Det var vi engang. 13. Fuck! Left 5. 30. Overcrest. Jump. 50. Okay. Overcrest. Yep. Flat right. Jump. Yep. 30. Fuck, hvor konge. Nu stopper det kraftigt. 5. Short. Kan vi få et tjek på, om Connor trækker vejret? 50. Det gør jeg ikke! Caution. Hard brake. Ah! Right. 80. Ah! Det er den der bane, der var fucking irriterende. Hvad var det for en tommer, jeg havde? Oj! Yep. Men se, det er det minus ved at køre først på. Du kan slet ikke se. Turn that shit! Nej! Godt, jeg er done med det her. Jeg er done. Jeg er fucking done med det her, lort. Jeg kan fucking ind i muren nu! For fuck's sake. Hvad vil du have, jeg skal gøre? Jamen, det er jo klart, han blender der. Der går nok. Jeg kan ikke, bro. Jeg ligger med... Fucking... Han er død. Og hvordan er... Ja, så lad os tage det en ved en i Formel 1, så kan du se, hvem der er bedre der. And flat left.